Hej, i dag har vi om emnet børnearbejde. Jeg vil gerne stille jer et par spørgsmål. Hvad synes du om børnearbejde? Jeg synes, børnearbejde er personligt noget dårligt for børn. De kommer ikke til at opleve deres barn. Jeg synes, at de her børn ikke lever som alle andre børn. Jeg har ikke rigtig andet at sige. Jeg synes bare, det er forfærdeligt. Til at tænke, at det liv, vi har, og det liv, de har, det er en stor forskel. Noget af det værste. Jeg kender det også. Børn burde ikke op. Der findes over 215 millioner børnearbejdere. Nej, vi kunne høre det. Cirka hver 7. barn i verden, der er børnearbejder. Så undrer sig over, at det er fordi, at små børn er nemme at lage. Begynd! Der er omkring 22% børnearbejde, der arbejder til år. Hallo, Tisted! 89% af børnearbejderne arbejder med landbrug, fiskeri og jagt. Det er 9%, som arbejder på Så undrer sig over, at det er fordi, at små børn er nemme at lage. Så er der også en billig arbejdskraft. Der gerne vil sende deres børn til skole, men det kan de ikke på grund af fattigdom.